genvalg. Og vi vil have pose og sæk. Vi vil have sure, vi vil have det søde, vi vil have champagne. Vi vil have brød, der smager noget. Skål for min regnvalg. Hun har et job til mig. Hvad er job? Jobbet er, at man skal rejse rundt og scoute ny europæisk kunst. Skal vi til New York? Du er ikke nogen regnvalg. Vil du være villig at gå ud og betale taxaen? Bære jomfru! Så er man rask, så er man syg. Har lugter dårlig mad, og alle jeres sygeplejersker ser ud af helvede til. Har du set kortet for honning? Nej, hvad nu med hende? Hun vil jo ønske sin hofleverandør god bedring. Du skal føre regnværs bæreri ned. Ser du ikke, at du var der for mig? Hvordan skal bæreriet ellers overleve? Jeg elsker dig. Og du elsker også mig. Jeg er kunstner. Du er gallerist. Vi er på vej til New York. Slut. Men jeg har sagt, at jeg ikke vil have en skid med det bæreri at gøre. Jeg er slet ikke blevet spurgt. Hvem betalte dine fine rejser til Italien? Hvem holdt røven op på det, da du læste kunsthistorie? Det gjorde bageriet. Men så stopper det vel her. Jeg skal også være hos ham, hvis det trækker ud. Jeg skal bare være hos ham. Slut. Det er min far.